Hej, Louise her fra Hestezonen. Som I måske fornemmer, jeg står her under en paraply, så er det noget rigtig møgvejr. Det regner hele tiden. Det er jo sommer eller sensommer i Danmark lige nu, og det er så ens betydende med konstant regnvejr. Så hvad er bedre end at bruge tiden på at læse lidt? Jeg har været i gang med at læse. Og jeg har lige en anbefaling af en bog her til dig, som også gerne vil sidde og lave sådan lidt gør-det-selv-arbejde. Det er den her. Pynt din pony. Nu står det nok spejlvendt, men Pynt din pony, og den er skrevet af Charlotte Petersen og Thor Albertsen. Jeg har læst hele bogen igennem. Der er nogle rigtig, rigtig gode idéer til, hvordan du selv kan pynte dit udstyr og lave små sådan hyggelige gør det selv projekter. Ja, hvor du kan lave Swarovski pandebånd og pynte din ridehjelm med Swarovski sten, hvordan du gør det. Der er hvordan du kan bage hestegodbider, hækle en fluehætte, hvis det er det du har lyst til. Der er også nogle gode forslag til hvordan man kan pynte sit underlag eller for eksempel knytte et armbånd, enten i sådan noget nylonsnor, eller også så kan du gøre det simpelthen, hvor du fletter et armbånd og sætter små sten på, hvor du fletter ud af din hestshår fra halen. Den her bog her, synes jeg, er ret fin, fordi der er simpelthen sat hestesko på, så man kan se sådan, hvor avanceret det er. Og når man er sådan en lille smule utålmodig som jeg, og det er ved at være en del år siden, at jeg har haft håndarbejde i skolen, så vil jeg sige, så er det altså rigtig, rigtig rart, at der er sådan nogle projekter, hvor der kun er én hestesko, hvor jeg ligesom kan starte og være med. Det er så nok projekter, som egentlig er tiltænkt børn, men jeg har lidt 10 tommelfingre og en dårlig tålmodighed, men jeg vil sige, selv jeg ikke kan være med til at lave de her ting, der er i Pynt din pony. Så ja, hvis du har lyst til at sidde og lave lidt hyggeprojekter og bruge tiden i regnvejret på at lave noget til dine hester til dig selv, så synes jeg absolut, at Pynt din pony er et godt bud. Kan I have en rigtig dejlig dag? Hej hej!